Det må jeg sgu undskylde. Det var børnene. Jeg var på vej ud. Nå, børnene, okay. Så er det i år. Fem søde børn og tre på gule plader bliver nu lagt i seng, mens at farmen er på job. Synge vil vi her nu ømme små ballader om faderskabets trængsler, mens mor hun vasker op. I hvor var det surt hjemmet at forlade, om aftenen skulle en far jo være hjemme, hvor han bor. Men vi kan betro jer, vi er faktisk glade for at være her, men det siger vi ikke til mor. Hvem er god til alting? Hvem er altid rar? Hvem er uundværlig? Det er selvfølgelig far. Prisen for at være her er ikke ringe. Et forældremøde måtte jeg jo blive fra. Fra fødsels forberedelse jeg personligt måtte springe. I hvor er til hårdt at stå og spille far. Vi vil nu fortælle jer i flere timer og hvor helt fantastiske, enestående, geniale, intelligente og uforlignelige og fuldstændig afsindige, søde og nuttede unger vi har. Og vi er selvfølgelig deres far, det ligner. Vi siger nu velkommen til tre gange far. Hvem er god til alting? Hvem er altid rar? Hvem er uundværlig? Det er selvfølgelig far. Ja, god aften, mine damer og herrer, fædre og mødre, og rigtig hjertelig velkommen til 3 gange far. Tillad mig at præsentere et par af de hårdt prøvede fædre for jer. Vi har her på min venstre hånd Emil og Amalias far, papfar til Lars. En mand, som også vedkender sig faderskabet til en nyerhvervet Discount mobiltelefon. Jeg vil da være lille putte nu, så tøs, kan du sove rigtig godt og passe nu godt på mor, ikke? Hej hej, jeg kommer, når jeg kommer. Emil og Amalias far. Se, så har vi over på den anden side med bassen, der har vi jo Nilses far. Han er også reservefar til Andreas og plastikfar til Sally. Og han er en mand, som indimellem også kan ses udvise hjerteskærende faderfølelse overfor en opvaskemaskine af mærket. Ja, hvad er det nu for en, I har? Det er en Boss Lady Plus. Nilses svar! Tak skal I have. Jeg siger, så har vi til sidst her i vores midte, vores naturlige midtpunkt, der har vi den af os, som
vel nok er den, der har sådan størst risiko for at blive bedstefar ind så længe. Det er Frederik og Louise's far. Ja, en mand, som også har tiltvunget sig forældrerettigheden over tv-apparatets fjernbetjening. Og som samtidig lige netop har adopteret den sødeste lille koreanske videobåndoptager. Frederik og Louise's far. Andre mænd, de snakker om fodbold og om piger. Og vi diskuterer, hvilken blæ, der nu er bedst. Andre spiller kort for store værdier. Og vi bruger heller penge på en gyngehest. Vi vil nu fortælle jer i flere timer om hvor helt fantastiske unger vi har. Og det er selvfølgelig deres far, de ligner. Vi siger nu velkommen til 1, 2, 3 gange far! Mange tak skal I have. Sig, når man laver sådan en forestilling om det at blive far og få børn, så var der mange ting, vi godt kunne have taget med. Ja, der er masser af ting, som det ville være så nemt at lave sjov med, som vi bare synes er under vores sædvanligvis meget høje niveau. Ja, for eksempel så kunne det være oplagt at komme ind på vores koners kroppe. Efter fødslen altså. Men det er lige præcis det, vi ikke vil. Ja, det er det, vi ikke vil. Ja, det er det, vi ikke vil. Der bliver også været masser at tage fat på, sådan set. Vi har bare aftalt det helt fra starten. For eksempel, vi vil ikke lave noget nedsættende om kvinders bryster. Nej, altså den slags bryster, man kan få, når de ligesom har været i... Altså den slags bryster, man kan få, ligesom når de har været i... Funktion. Ja. Altså, ingen jokes om hængebryster. Nej. Det vil være for lavt. Ja, langt under bæltestedet, det gør vi ikke. Og så også, I ved godt, alle de her udtryk, ord, der er platte ord for hængebryster, dem kunne vi heller ikke finde på at stille os op på en senere side. For eksempel det der udtryk, kender det der hundeører? Det skal ikke være. Eller sådan lasagneplader. Ej, altså helt ærligt, at stå og sige den slags ting fra en scene, vil ikke være at vise respekt for en kvinde, der har næret, ja, 1, 2, 3, ja, måske 4 børn med sine hundeører, ved sine lasagneplader. Altså, helt ærligt, hængebryster, det rører vi bare ikke. Nej, altså ikke fordi vi ikke rører, men... Nej, det vil vi jo gerne. Det er bare sjovt, fordi... Og svigermøder, ja. Dem holder vi os langt væk fra. Ja, ja. Det er simpelthen så nemt at lave grin med svigermøder, det er jo... Altså... Jamen, man spørger sig selv, hvorfor er det egentlig så nemt? Altså, de der svigermorvidigheder, de er der jo i stribevis. Ja, der er for eksempel denne her, ikke? Min svigermor lagde muddermaske for at blive kønner. Hjælp det så! Ja, et par dage, men så begyndte masken at falde af. Det skal ikke. Eller også den der, en mand bliver ringet op af bedemanden i forbindelse med svigermors død, og bedemanden spørger, skal hun brændes, begraves eller balsameres? Alle tre ting, siger manden. Vi tager ingen chancer. Det var altså to gode eksempler på dårlige svigermor-jokes, som vi ikke har med i den her forestilling. Men der er en ting, som vi tre er enige om. Det skal I have med hjem, det skal I ikke snydes for. Det er pausen. Sjov. Ej, det er noget om, hvordan det som mand er at blive far. Ja, fordi det der med at blive far, ikke? Altså det der vidunder fornemmelse, man kan få ligesom det der med de små børn. Altså det er virkelig altså de der følelser, man ligesom kan frem, ikke? Altså, ja. Altså selvfølgelig nogle gange, så er det sådan lidt... Men altså, for det meste, så er det der med at blive far, ikke? Altså det er altså... Tak. Jamen, jeg er ikke færdig nu. Jo, du er færdig. Tak. Ej, hør nu her. Det, der sker, når man bliver far, det er, at man ret hurtigt begynder at bede sin egen kone om lov til nogle ting. For eksempel kan man pludselig opleve, at man står en tirsdag aften og spørger sin kone, du skat, må jeg godt få lov til at gå til badminton? Ja, eller den her, skat, er det i orden for dig, at jeg kører ned og får vasket bilen? Altså kort sagt, man ender ret hurtigt som familiens tredje barn. Ja, altså mange mænd ender, altså almindelige mænd, de ender som familiens børn. Altså, nogen gør. Ja, nogen gør. Ja, vi gør, jeg gør ikke. Ja, jeg gør det. Han er familiens tredje. I har da lige stået på jeres vej. Ja, det er jo en lille skole. Vi står bare refereret, det har du selv fortalt os. Men ham med, og det har vi lavet. Altså de fleste mænd ender. Og det har vi lavet en lille sang om, når den kommer.
Her er en sang om, hvad man må og hvad der er forbudt. Om hvad der nu skal til, før at konen siger slut. Det kan jo være svært for en far, ved hvad? Ja, hvad der nu skal til, for at gøre konen glad. Må man sige, at man helst vil have, det bliver en lille bror. Må man sige, at han har sin store næse, har sin mor. Må man drikke sig et øl og lade den lille få det halve. Må man bruge ryggencreme, når der ikke er nogen salve. Men den næle må vi ikke få mor. Nej, men den næle må vi ikke få mor. Må man kaste med den lille, så han ryger op i lampen? Må man lukke døren, når han skriger midt i fodboldskampen? Må man hente ham en times tid for sent i vuggestue? Må man sige, følg din tur, når han gylper op på duen? Men den nætte må vi ikke få mor. Nej, men den nætte må vi ikke få mor. Må man sige, at den lille er lidt længe om at tale? Må man sige, at man ikke kan se, at hans lærklump er en svale? Må man vaske ham i hovedet med den svamp, der til hans nummer? Må man give ham gammel dansk, når han har ondt i sine gummer? Men den nætte må vi ikke få mor. Nej, men den nætte må vi ikke få mor. Må man vise fødselsfotografier til familiefester? Må man give den lille bøger, når man er alene hjemme? Må man lokke ham på værtshus ved at bruge bubberstemme? Rigtig god lørdag i dag, og skal vi så se, hvem der kommer først ned på bodega? Men den nætte må vi ikke få mor. Nej, men den nætte må vi ikke få mor. Må man sige nej til fredagsøl, så man er tidlig hjemme? Må man huske fødselsdagen, som man ellers plejer at glemme? Må man lære storebror at vaske op og bage boller? Må man blive i familiens skød, når gutterne de solder? Ja, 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 det må vi gerne for mor. Ja, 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 ja. Når mænd sådan, de sidder sammen ude på deres arbejdsplads der i nede i tutten i frokostpausen, så kan man høre dem snakke om alt muligt, om hvordan man nu bliver skiftet motor på en Ford Escort og hvad ved jeg. Når så de får børn, så hører man dem pludselig snakke om noget helt andet. Hej far, mand. Hej, hej. Hvordan gik fødslen så? Fortæl. Det gik fint, eller vi sad hjemme i sofaen, ikke? Og så midt i TV-avisen, så gik vandet. Der var ikke nogen problemer, vel? Jo, der var lidt problemer, altså han stod forkert i bækkenbunden, så vi fik altså et kejsersnit. Nå, et, vi fik jo to, ikke? Hvad var det hårdt? Vores, det var hårdt, det var bare bubba, bubba, bubba. Var I med taxa? Vi var med ambulance, ikke? Og så kommer vi jo ind på hospitalet, ikke? Og så havde vi jo kun udvidet os en finger. Hvor meget var I udvidet? En, to, længere, det er fire fingre, og så går den slet ikke. Så fik vi jo de der elektroder på maven. Fik I elektroder på maven? Det gjorde vi, ikke? Ved du hvorfor? Ved du hvorfor man får elektroder på maven? Det er jo fordi, at så kan man følge med på barnets hjerteløb, sådan en lille skærm, du ved. Og det er bare det mindste udslag, så er man ved at skide i bukserne. Skal I også i bukserne? Nej. Pludselig så er fostervandet bare grønt. Var jeres fostervand grønt? Vores, det var grønt. Det var bare så overgrønt. I præsentarer, der var håbet, det var bare så grønt, ikke? Så vidt man godt, at det skal gå grønt fostervand. Hvad skal der gå grønt fostervand? Det skal gå stærkt, helt rigtigt. Du er døde, har mig stærkt, ikke? Havde I miljøstue? Det havde vi ikke. Miljøstuen, væk med lortet. Du sækkestoler, gode musik og grønne planter. Væk med lortet. Kiron og mig, vi tager beslutningen. Kejsersnit ind på maskinstationen og frem med værktøjet. Jamen, jeg har selv lige oplevet det hele, ikke? Og det er sjovt ved det. Ja, det er sjovt ved det. Det er det der snit, de lægger i en skruens mave. Og det der fedtbrænde, der kommer frem. Det er helt utroligt. Og så bliver man jo faktisk tilbudt en skamme. Ved du, hvorfor man bliver tilbudt en skamme? Det er jo fordi, hvis man skulle blive dårlig, ikke? Altså, nogen de bliver dårlige. Du bliver måske dårlig. Jeg bliver ikke dårlig, men altså, nogen de bliver, det er helt i orden at blive dårlig, ikke? Så pludselig i hvert fald, så kommer livmoren frem, og så klipper de hul i livmoren. Og så i vores livmor klipper de hullet for lille. Klipper de også hullet for lille i jeres? Det gjorde det hos os. Og så ungen kunne kun få hovedet ud, som stod der. Og så kom vi helt
utrolige ting. Og konen ligger bag den der skærm i lokalbedøvelsen og kan følge med i det hele og siger til kirurgen, hvordan går det? Og kirurgen siger til konen, jo, det går udmærket, fru. Fuld af blod i hovedet. Fantastisk syn. Og så kommer ungen jo ud over til mig, og så er det en dreng. Var jeg så også en dreng? Det kan jeg sgu ikke huske. Nu er det jo også din historie, ikke? Kom nu, lad mig høre det. Ja, vi sad hjemme i sofaen, ikke? Og så mindst sad vi og så tv-avis. Ved du hvad, du, der er sgu lige en fax til mig. Jeg bliver nødt til at smutte. Men hvor var det bare godt at høre om det. Tillykke, far, mand! Tak. Ja, når så barnet så endelig er kommet og så videre, så er der nogle mænd, der har sådan lidt svært ved at finde ud af, hvad skal man gøre, hvad skal man stille op med de her små størrelser, skal det være Lipo eller Pampers, eller hvad skal det være? Og når børnene så bliver lidt større, så er der altså også mange mænd, som har utrolig svært ved at finde ud af, hvordan de ligesom skal være sammen med deres børn. Og derfor vil vi godt præsentere noget nu for jer, som hedder Institut for Fartræning. Yes. 1, 2, 3. Vi er alle sammen, og nu skal vi i gang. Og vi skal alle sammen synge denne sangen. Ja, vi er her alle sammen, og nu skal vi i gang. Og vi skal alle sammen synge denne sang. Jeg hedder Michael, hvad hedder du? Jeg hedder Bertel, hvad hedder du? Jeg hedder Peter, hvad hedder I? Og så skal I selvfølgelig sige, vi hedder publikum, hvad hedder I? Er I klar? Nu! Det har vi lige fortalt jer. Ja, vi kommer som sagt fra Institut for Fartræning, og vi skal lave et lille kursus med jer her i dag. Ja, det er jo en kendt sag, at mange fædre ofte er borte fra hjemmet, og når de så endelig kommer hjem, så har de altså svært ved at komme i kontakt med deres børn. Og de forstår sig ikke på rigtig måde og sætter sig ned på børnenes noget barnlige plan, ganske simpelthen fordi de har glemt barnet i dem selv. Og se, det skal vi nemlig råde brud på her i aften, hvor vi arrangerede et lille managementkursus for fædre og for kommende fædre for den sags skyld. Kort sagt, vi skal lære jer alle sammen at blive en rigtig legefar. Og derfor kunne vi godt tænke os at præsentere vores slogan nummer 1 for jer. Man kunne næsten kalde det et kampord. Det skal ind i min lære, og det lyder sådan her. Hør godt efter, her kommer det. Jeg er en rigtig legefar, jeg er en rigtig legefar, jeg er en rigtig legefar. Tak. Else svarer, han er fuldt udlært. Skal vi høre, om jeg lærte det? Er I klar? Nu! Ja, altså, der var et par mødre, der sad hernede og rådte. Vi kan rigtig høre fædrene. Må vi høre fædrene? Nu! Jeg er en rigtig legefar. Jeg er en rigtig legefar. Ja, det skal nok komme. Se, vi skal jo i gang med vores kursus. I kender alle sammen godt den her situation. Farmand kommer træt hjem fra arbejde. Åbner en trædøren, og hvad ser han indenfor? Jo, det flyder naturligvis med ungernes sko og støvler, som de lige har sparket af og lade ligge der. Og hvad siger far så typisk? Og hvad fanden i helvede kan I ikke stille jer støvler på den forpulede hylde, jeg har bygget til det samme mig? Ja, tak. Ellers ganske udmærket fremstilling, ikke sant? Ja. Vil se, var det nu den rigtige måde at takle situationen på? Ja, kan vi lige få et bud fra salen her? Nej. Ja, nogen mener nej. Se, vi heroppe på scenen, vi mener ikke, det var den rigtige måde. Vi vil meget hellere foretrække denne her udgave næste gang, at far kommer hjem. Halløj, far hjemme. Næh, der er nogen, der har åbnet en helt skobutik. Se, det var den rigtige indstilling. Og skal vi ikke lige tage vores kampvorm en gang til mig? Ja, er I friske? Nu! Jeg er en rigtig legefar, jeg er en rigtig legefar, jeg er en rigtig legefar. Uha, ja. Man får det så godt af det, ikke sandt? Se, nu er far kommet igennem skobunkerne ude i entréen. Og nu kommer far ind i stuen, og her kommer altså nok den største forhindring af dem alle. En forhindring, som dagligt ødelægger kommunikation mellem far og barn. Og vi skal alle sammen lige lave en lille indledende øvelse her i salen, så vi kan få overvundet denne hindring. Og hvis vi alle sammen nu, sammen med mig, strækker venstre hånd frem foran os, kan vi gøre det alle sammen? Ja, kan vi få lidt lys i salen, så vi kan se hinandens hænder? Ja,
Kan alle gøre det her venstre hånd frem foran jer? Og så tager I højre hånds pegefinger og stikker lige op i luften. Sådan her, kom alle sammen, sådan her. Og så gør vi sådan her, kom nu, sådan her. Og igen efter mig, kom sådan her. Meget fint, og sidste gang, kom sådan her. Kort sagt, vi slukker for fjernsynet. Væk med bamser og kylde, for nu skal der lejes. Ja, nu skal der lejes. Men se, her opstår der ofte et nyt problem. Børnene, de bliver utrygge, de bliver urolige. Fjernsynet, de står ikke at køre, som det plejer. Og far opfører sig mærkeligt. Og de farer ud af stuen og siger, mor, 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 far opfører sig mærkeligt. Men se, her har vi et lille trick til jer fædre. Og det er, I skal da bare lege dyr. Ja, så siger I måske til jer selv. Lege dyr? Hey, jeg kan da ikke finde ud af at lege dyr. Det kunne jeg måske ikke før, men det kan jeg lige om lidt. Nu skal vi alle sammen lave en lille øvelse, hvor vi lærer at sige som en missekat. Er I klar sammen med mig? Okay, nu. Miau. Og så rigtig højt af kælen. Kom. Det er jo tidligt at høre, at mor er bedst til at sige som en lille minskamp. Så ved jeg, jeg tror, jeg går ned i salen her for et lille inspirerende bud fra måske en mor eller en kommende mor hen i salen. Måske, ja. Ja. Jeg hedder Michael. Hvad hedder du? Jeg hedder Heidi. Hvor bor du henne? Hvad er dit telefonnummer? Man kan selvfølgelig også blive fra lejesyr, når så må sige. Ja, det var de dyre lyde, vi kom fra, om jeg var pæn. Ja, undskyld. Det kan være, at vi skulle lave en lidt mere maskulin lyd, hva'? Hvad med en stor, velvoksen hanhund? Ja, med på det. Kom nu, alle sammen, nu. Med den derhjemme. Men lad os tage alle dyr også meget, meget vaskeligt. Inden vi laver den her lyd, så skal vi lige se og gætte, hvad det er for et dyr. Det er også en leg, man kan lave. Gætte dyrleg. Hvad er det for et dyr? Hvad er det for et dyr? Ja, det er nemlig en elefant. Du er ikke dygtig. Og hvordan siger elefanten så? Jo, elefanten den siger sådan her. Og så er det jeres tur. Ja! Den kan I øge på derhjemme. Ja, det synes jeg I mød rigtig godt, ja. Og se, ja, nu har vi alle sammen lært at sige som dyr. Vi har lært at sige som store dyr og små dyr og elefanter og hvad ved jeg. Og se, nu skal vi til at lære, hvordan man kan ligesom gestikke et dyr. Vi skal alle sammen til at lære, hvordan man ligesom kan dramatisere. Ja, vi skal lære, hvordan man kan dramatisere et dyr. Kort sagt. Vi skal lære jer alle sammen at mime. Ja. Så siger I måske til jer selv. Mime? Jeg kan da ikke finde ud af at mime. Det kunne jeg måske ikke være, men det kan jeg lige om lidt. Nu skal vi alle sammen lave en mimeøvelse sammen. Se, hvis vi nu løfter to pegefinger op. Kom, alle sammen. To pegefinger op, ja. Ikke den der, det er når vi kører bil. Og så tager vi pegefingeren i en langsom bue op, baby. Kom, sådan. Og så er vi alle sammen kaniner. Ja! Og nu gør vi det lidt sværere. Nu tager vi hele hånden. Kom, hele hånden, og så langsomt op, baby, kom. Ja, og så er vi alle sammen med alle styr. Ja, og så kommer I alle sammen med i vores årskatalog, som vi har husstandsomdelt, som min mor har sparet over alle sammen. Flot, flot. I er jo næsten legefædre nu. Men, ja, og det var jo sagt, hvad vi havde til jer denne her gang. Se, næste gang, så gør vi det, vi uddeler sådan nogle små fingerkrukker med fingermaling, hvor vi alle sammen ligesom skal lære at male hinanden i ansigtet, sådan helt spontant. Ja, vi kan også male hinanden nogle andre steder, hvis det skal være. Så helt spontant.